Hej, nu vil jeg vise, hvordan du laver et helt almindeligt Harald Nyborg heksehyl om dit kanonslag. Du starter selvfølgelig med at pille proppen af. Sådan her. Så bukker du det flad ned til krudtet. Og så lunden helt til siden. Så tager du med din ene negl og bukker et V. Sådan her. Sådan der, bukker et V. Så har du proppen her. Og med den tykke side stikker du den ned over dit heksehyl. Sådan her, så du sådan set har et Harald Nyborg heksehyls kanonslag. Men husk at like og subscribe, så bliver jeg rigtig glad.